Hej faktisk. Ja, nu kan I måske huske, at jeg tog til Odense jo. For jul, nytår, så videre, så videre. Og hvad laver man så? Jo, man reparerer computere. Fordi jeg er selvfølgelig den eneste computermand i en omkreds af 50 km eller noget der. Så når lille mig kommer, så skal jeg rundt i hele Vollsmose. I kan bare se her. Mor har jo kun et hvid modem. Ja. Yeah. Og hvis min lillebror han skulle komme, så skulle han tage kablet fra min mors stationær og smide over hans lille Acer Aspire One. Og det synes jeg jo ikke var det fedeste jo. At have et, 5 meter langt kabel igennem hele hytten, bare for at han kan gå på nettet ind på det værelse, han nu har. Så jeg var også smart, at jeg sagde til min mutter, at hun skulle få sig en Belkin router. Og hvem tror du, der skulle sætte den op? Det skulle jeg. Som I kan se. Den virker faktisk overraskende godt. Trods alt. Men jo, det er heller ikke det eneste. Min mor har sådan en rigtig gammel HP-printer. Den skal selvfølgelig også have noget juice. Det skal den jo. Den virker åbenbart ikke. Og her er min mors nye tastaturmus. Billigt Korea-lort. Men det må hun tale om. Så. Ja. Det er hvad jeg laver. Men nu vil jeg sgu til at gøre mig klar til at gå ned i min gamle billiardklub og tage nogle spil billard. Så vil jeg fortsætte at skubbe mig. Det ved jeg sgu ikke lige nu. Men